Hej YouTube, Christian Møby her igen, og jeg har lige taget kyllingen ud og lidt af hjernet. Men som sådan har jeg ikke spillet videre. Så vi er tilbage, og vi skal have lidt stone. Og jeg lavede en hjelm i sidste runde, mener jeg nok. Så laver jeg lige en overlækker dildo. Sådan. Så graver vi ned. Og det er en hardcore, så vi skal skynde os, inden det bliver mørkt, eller graver vi os bare ned i jorden. Og bliver dernede i et lille bitte stykke tid. Indtil vi får bygget et rigtigt hus. Jeg tror, at vi får bygget et slot. Lidt. Og hvis I gerne vil ind og se på noget godt, nogen der spiller noget godt zombie, noget godt Minecraft, i hvert fald noget godt Counter-Strike, og farming, og Need for Speed World, eller nej, han har ikke optaget Need for Speed World. Kanalen hedder mtgameplay.dk. Den er rigtig god. Rigtig god. Jeg har forresten lige været inde og se en af deres videoer. Yes. Så jeg vil stærkt råde jer til at gå ind på det. Jeg skal lige lave nogle fakler, fordi at jeg får nogle klager af nogle af mine venner. Og at der er ikke lys nok. Jeg skal gå ind i bright. Og prøv at se. Nu er der ikke lys nok. Se, nu er der helt modi. Så går man ind og gør sådan her. Så er der lys nok. Og vi miner. Og jeg håber, jeg finder noget godt. Ja. Og hvis I skal sørge noget for at lave nogle gode videoer, har jeg fået nogle fif fra GXP Gaming. Have jeres mic i orden. Og sørg for, at billedkvaliteten er det bedste. Og lydet, billedet og bare sådan, at I ikke lagger. Ha' en ordentlig computer, før I stiller op og laver nogle videoer. Jeg havde en kæmpe lag i min sidste video. Men den plejer jeg egentlig ikke at få. Det var en fail. Og den fandt jeg så efter videoen. Det var sådan en ting, der sad i vejen. Fordi at den havde puttet et eller andet ind i mit bum som Minecraft. Og så blev jeg gæld. Men jeg fik slettet den. Men jeg håber ikke, der kommer sådan en ting igen. Og så går jeg lige rundt og driver lidt kyllinger med min økse. Hey, hvad har jeg min syn på? Normal. Sådan. Nu har jeg den på lang. Og jeg har mit Minecraft sprog til engelsk. For jeg vil gerne øve mig i engelsk, fordi at min lærer siger, at jeg er ikke ret god til engelsk. Ej, der kom lige en lang læg igen. Og nu skal jeg slette det der lort igen. Men det gør jeg lige, når videoen er færdig. Jeg ved godt, at videoen kun var 6 minutter og 55 sekunder sidst. Det var også lidt for dårligt. Men jeg fik den da uploadet. Og håber I nyder mine videoer, så kan I
like, abonner eller subscribe. Jeg laver en video, hvor man kan se mit ansigt, hvis jeg får 3 subscribers. Jeg er nemlig ret pæn. Ikke fordi næsten alle går og kalder mig grim. Men jeg synes selv, jeg er rimelig lækker. Ved I, hvad jeg kalder det? Det kalder jeg med selvtillid. Jeg har selvtillid. Jeg er sej, jeg er lækker, jeg er rå. Jeg er ikke til at slå. Du kan ikke slå mig. Jeg er så god. Nu skal jeg lige finde den mine, der, inden jeg dør. Og løber lige forbi zombierne her. Der kommer der lige nogle monstre. Dum. Og de kan ikke lide mig. Dum. Der var mine ting. Og som sagt, gå ind på mtgameplay.dk. Jeg skal holde LAN med Tobias Venter. Her på fredag. Sidste skoledag. Det bliver bare hyggeligt. Jeg fik da noget mad. Tror jeg går ned og miner en lille bit smule igen. Jeg forstår det ikke, fordi at GXP Gaming han siger, og jeg får så mange klager for, at min video er for mørk. Så jeg bliver bare nødt til at lave nogle flere fakler. Jamen det er lidt svært, når du har dine lys på næsten helt mode. Så sæt den der på helt bright. Så gør det dog, for at du kan få noget ordentligt lys. Men jeg er næsten også ved at være færdig med denne video. De bliver ikke så lange, men det er da episode 7. 2. Ikke 7. 2. Eller er jeg gået glip af 6 andre episoder. Det er helt sindssygt. Og hvem vil gå glip af Christian Melbys fede let's play videoer i sin single, og måske kommer der nogen med, når jeg skal holde LAN med mtgameplay.dk. Så er lige det herovre. Måske tager det ud af ovnen, når jeg kigger lidt ind i den her verden, til at tænke til, hvad jeg skal lave næste gang. Ja, jeg tror vi laver lidt hus næste gang. Vi ses YouTube. Christian Melby skal lukke. Eller ikke ned. Ikke skal lukke ned. Stopper videoen. Vi ses YouTube.